Hej skat, så er jeg hjemme. Hold kæft, hvor var der mange mennesker inde i byen i dag. De skulle alle sammen til, når jeg skulle til at prøve noget, ikke? Klart. Ja. Nå, men jeg har altså ikke shoppet nær så meget, som jeg plejer. Det kan jeg godt sige dig. Så jeg er helt stolt af mig selv. Prøv lige at se her. Er den ikke fantastisk? Det var ikke helt billig, men den var stadig vildt meget på tilbud. Og så kan jeg jo beholde den resten af livet. Ej skat, du skulle have set en Chanel-luder inde hos Biver Christensen, altså. Hun stod bare ført så frem med hendes mands Mastercard. Jeg var bare, hallo, du skal vist lige til at konsultere Dr. Philipsen. Jeg mener, med det forbrug, hun havde. Ej skat, du kunne være gået fuldstændig amok. Du skulle have set de Marc Jacobs sko inde hos Cassandra. Men jeg holdt mig i skindet. Dr. Philipsen, han ville virkelig være stolt af mig, det kan jeg godt sige dig. Og han vil altså også give mig ret i, at det var 30 dage, og ikke 29, som du så hårdnakket påstod. 30 hårde dage. Den her afvendingskur, kan jeg godt sige dig, den har altså virkelig været hård. Så jeg fortjener altså at være lidt god ved mig selv. Kæft, hvor hun irriterer mig til at låne guldkortet. For det første har hun ikke en skid forstand på at købe tøj, og så for det andet, så minder hun om mor. Praktisk fornuftig og smagløs. Jeg mener, hun har alle muligheder for at købe det vildeste tøj i hele verden, og så går hun ind og køber sådan noget kedeligt lort. Jeg bliver ved med at spørge ekspedienter om alt muligt ligegyldigt. Hvad skal den her renses? Kig dog på vaskemærket. Det værste var der, da hun går hen og stjæler den der Prada-kjole lige foran øjnene på mig. Det var den lækreste kjole, altså. Jeg ville have lignet Audrey Hepburn. Jeg kunne have stukket hende en, den uvidende mær. Hun er lige så dårlig til at købe tøj, som du er, skat. Nå, men det var i hvert fald 30 dage, og ikke 29, som du så hårdnakket påstod. For jeg kan huske, at vi var oppe hos Dr. Philipsen om onsdagen, og ikke om torsdagen. Men skat, selvom du er så stedig, så har jeg alligevel købt en gave til dig. Mr. Thorne said he was absolutely and positively not to be disturbed, and he's the boss. Can I take a message? Yes. Tell him we can do him great good. Oh, you sell books? No, we sell peace of mind. Det bliver jeg så glad for. Peace of mind. You know, the rising crimes of violence is causing great concern. Breaking entering rose by 26% last calendar year. Did you know that, Sonny boy? Only the day before yesterday. The jeweler shop, 3 doors down. Yeah, I heard. Cleaned out. Thanks, mate. Boy, have I been a sucker twice. I'm the original all-day sucker. Are you crazy? You've only got 3 months left to serve. You know, Jane's been waiting for you. She's done everything for you. And I do something crazy like this.